Hej alle sammen, The Blackfish her. Så er det tid igen. Et lille video. Ja, I kan næsten gætte, hvad jeg skal lave igen. Fingerboarding. Jeg er meget ud af træning. Så ja, det lykkes mig der en gang imellem at lige lave et eller andet. Så men kig med. Som I kan se, så er der 1 ud af 10 gange. Smooth. Overhovedet ikke. Stop. Got it really smooth, you know. Igen, skriv ned i kommentaren, eller inde på min Facebook-side, The Blackfish, hvad I gerne vil se, for like det. Lige for tiden har jeg ikke rigtig nogen idéer til, hvad fuck man kan lave, og hvad fuck man ikke kan lave. Så, comment below and some shit, you know. Okay. Ses. I'm back again. Nej. Husk, like, subscribe, skriv ned i commenten, hvis der er noget, I ikke kan lide ved mine videoer. Hate bare, I don't give a shit. Bare kom med det. Så, ses.